Mig og min mor, vi skal til Bramming for at køre med toget over til København for at se fodboldkampen mod Danmark mod Portugal. Det bliver den fedeste kamp, og jeg håber, I vil prøve at se det. Nu er vi på vej til København, og vi sidder bare lidt og snakker. Lad os se, hvad for noget det er. Hvordan vores størrelse bliver. Nej! Det ser så fedt ud, det her værelse. Sådan her kommer jeg til at se ud til fodboldkamp i aften, og sådan her kommer min mor til at se ud. Vi ser videre. Min mor har ret, vi skal videre og vinde Nations League. Nu sidder vi helt her øverst, står på anden øverste række. Hvor I står sammen, side om side. Stemningen er god. Klar, så er der kun 0-0. Jeg har 5 chancer og et strafspark. Portugal med 1-0. Det er det fedeste, jeg troede, vi skulle lige eller tabe mod. Jeg skal nok fortælle videre, når vi kommer hjem. Hvor vi lige kom hjem fra Hagen, hvor Danmark vinder 1-0 over Portugal. Vi blev mega glade over det, og så nu skal vi bare slappe af og sove, og så skal vi hjem med toget i morgen. Sådan laver de pandekager i København. Så kommer de ud herover. Nu er vi på vej til Bramming til at komme til Varde. Husk at abonnere og like for flere videoer på min kanal.